Jeg håber, jeg fik det der. Sygt dreng. Jeg troede, du kom ud derovre. Hvor kom jeg ud? Du kom ud alle, hvor der var allerhøjst, mand. Jeg håber, den fik det. Jeg filmede ikke lige der. Jeg håber kraftigt. Skal jeg stoppe den igen? Er du okay? Prøv lige at du svæver i luften i flere sekunder, mand. Jeg stod Jeg troede, det var den rigtige. Det var det ikke. Nej, det fandt jeg så ud af. Jeg skal lige noget ryggen. Det er så det værste. Det kunne ske. Det er sjovt. Det er jeg med sin grænse, jeg lige har fået rykket der. Jeg har lige noget ryggen. Jeg håber kraftigt, at det kom med. Jeg stod jo og filmede lige der. Og jeg håber, det filmer bredt, for ellers så fik jeg da altså ikke med. Jamen det gør den. Tro mig, den filmer sådan her. Nå, men så fik jeg dig med. Den filmer. Så bare ud over, jeg tænkte bare, jeg nåede lige at se det ud af øjenskrålet. Så hørte du bare det her. Prøv det, det er jo en kant. Prøv det bare, det er jo fast på 8 meter. Det er fuldstændig hjertet. Jeg tror ikke, der er nogen andre, der får mig. Nej, bare vi bliver nokket på det der. Fuck, hvor er det fedt det der. Skal vi køre den? Prøv det ind i afstand. Ja, lad os køre den bare. Lad os køre den hjemme af. Slukker du på kameraet? Ja. Hvorfor ikke det? Nej. Lad mig prøve at kigge. De andre, dem der har kørt derned. Man kan altid tage bussen hjem. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg skal nok stoppe op. Så hvis du kører forward, så står jeg nok. Bare tag det stille og roligt. Jeg giver dig lige hurtigt et kursus. Husk, sørg for at holde vægten på det bagerste. Og stadigvæk en lille bitte smule bukket, og du skal sådan lave nogle dybe sving, ligesom sådan nogle lange, brede carving. Og du kan, altså, hvis du skal bremse, kan du vende, eller du kan godt plove meget lidt. Men lad os prøve, jeg kører bag dig og holder øje med dig. Ja. Knækker bare ikke. Ja, her. Har du den anden stav? Den ligger deroppe. Jeg skal nok hente den. Jeg henter den til dig. Bare. Det så fedt ud. Det så fedt ud. Det må jeg give dig. Er det ikke, det er blødt at køre i? Er det ikke dejligt at køre i? Men det er svært. Jeg fik det ned at rykke i. Hvordan så det ud, da jeg landede? Det var...
jeg tænkte også lige, da jeg ramte jorden, der tænkte jeg bare, fuck og død. Gjorde du? Fuck, hvor fedt! Hvor er det fedt. Ja, fint. Fuck, det var vildt. Det var sjovt. Men når du står sådan noget som det her, skal du hele tiden vende på en eller anden måde. Ja, du skal tænke på, sneen den er rigtig, rigtig blød. Du skal bare sørge for at have kanten af skien hele tiden oppe. Og så kan du, når du skal bremse, så bare køre opad mod bakken. Jeg filmer faktisk stadigvæk. Fuck, det var lækkert at køre i.